Bare alting holdt så godt som Gori. Med Gori er dit træværk beskyttet i op til 15 år. Og så får du tid til andet. Det siger Gori. Nu er det sidste chance, hvis du vil gøre et sommerkup i Ilva. Udsalget slutter nemlig på søndag, så det er bare afsted. Du sparer helt op til 70% på alle havemøbler. Kig forbi Ilva hele ugen, også søndag. Ny Toyota Aygo. Lidt skarpere, lidt sprødere, lidt sjovere og meget billigere. Og lige nu kan du ved køb af en Aygo T3 femdørs for mindst 35.000 for din gamle bil, uanset mærke og stand. Har du ikke en bil i bytte, kan du købe den nye Aygo 3-dørs for under 80.000. Inde i denne flaske bor en ånd. Og igen i år skal han til Grøn Koncert. Jo, han er født med rytme og deler gerne ud af den. Mød Nephew, Rasmus Seebach, Alphabee, Malte Coyne, Burhan G og LOC. Tuborg. Skal du med? Bolia holder design sale. Og kun i denne uge får du 20% på alt. Fredag kan du blive sindssygt rig. Vind 139 millioner kroner i Eurojackpot. Danske Spils nye europæiske lotto. Spil med hos din forhandler eller på danskespil.dk og bliv europæisk lotto-millionær. Ja! For fuld fart på lejen i Djurs Sommerland. Prøv Piraten, en af verdens allerbedste rutsjebaner. Og Skatteø, Europas største watercoaster, giver jer sus i maven og ender i kæmpe vandplaske. Vores nyhed for hele familien er solguden. Men pas på, de magiske guder skyder med vand. Vi ses i Djurs Sommerland. Skynd dig til Elgigantens rablende lave priser. 40 tommer fuld HD LCD-TV med Hyper-Real Engine fra Samsung kun 2.499. 46 tommer LED-TV fra Sony med aktiv 3D og internetbrowser kun 7.999. Bare 2.000. Vi vil være billigst. Landevejen søndag den 19. august og støt kampen mod kræft. Tilmeld dig på hele danmarkscykler.dk senest den 6. august. Løbet arrangeres af Kræftens Bekæmpelse og sponsoreres af Almindelig Brand. Og med et abonnement, der bliver halveret. Køb Sony Xperia Go hos Telenor, der kan klare